Hej Anne-Grethe. Vi er gruppe 1. Og vi vil gerne forklare, hvad der man ser, eller hvad der de enkelte billeder forestiller, og hvem man ser. Billedet man ser her skal vise hele Bibelens struktur, og den visne del af livstræet, som vi ser her i midten, er den gamle pagt, og det er så venstre side her, hvor man ser lovens tavler her, hvor jeg peger, som skulle, og det kunne så forestille Gud, der giver Moses tavlerne, som man skal med lovens tavler. Bum, bum. Den anden del, som er den levende og blomstrende, det er så højre side, skal vise, at Jesus han har indstiftet en ny pagt. Og det man ser i midten er det gamle testamentlige profet Esajas og Johannes døber, som peger frem mod Jesus. Det er så de sjove personer, der peger. Okay, nu vil vi så forklare, hvordan den kristne grundmyte kommer til udtryk i billedet. Og den kristne grundmyte, den kommer til udtryk således, at man kan se Jesus lidelse og død. Og det ser vi ved, at han bliver hængt på korset herovre i højre side. Man ser ikke kun de tragiske hændelser, men også et udtryk for guddommelig vilje. Og det gør man så ved, at Gud ligesom overgiver sin søn til mennesket og lader ham dø. Og Adam og Eva optræder også i billedet. Det gør de herovre i venstre side. Det er de nøgne personer. Og Adam og Eva bliver dødelige og bliver forvist af paradiset. Derfor indgår mennesket en pagt med Gud. Mennesket bliver så ved med at fejle og bryder den her pagt, og Gud ofrer så sin søn, som jeg lige sagde, for at Jesus han kan forsone menneskenes synd. Og folk de håber så derfor, at frelseren vil genskabe fortidens storhed.